Jamen, vi har for nyligt etableret et nyt datterselskab, og fordi vi har fundet ud af her i Danmark, at der er et stort potentiale for naturgas og CNG. Og i den forbindelse, der har Mazar været med til at etablere det nye selskab og rådgive os omkring det, og har haft det overordnede overblik om det. Og det har vi været yderst tilfredse med. Jamen, vi opfatter Mazar som et meget professionelt firma, som tager os kunder seriøst og lytter til os og de behov, vi har. Vi har en god kontakt og en rigtig god dialog sammen. Og de hjælper os med at tage de korrekte beslutninger, som er vigtigt at tage her i firmaet. Så det er vi meget trygge ved. For os der handler det om tillid og tryghed. Og det synes vi, at Mazar giver. Og den ånd og det sparring, som der har været, den er videreført over til Mazar. Og ja, det er vi rigtig, rigtig glade for. Jamen, vi har et godt og et tæt samarbejde, hvilket er utrolig vigtigt for os i en meget, meget travl hverdag. Og vi synes, det er betryggende, at vi kan overlade revisorselskabet diverse opgaver. Og så kan vi koncentrere os om det, vi er gode til at sælge vores produkt og til at pleje vores kunder.